Hej, jeg er ny YouTuber. Bare lige for at sige det kort. Jeg aner ikke, hvordan man laver videoer. Men jeg gør det så godt jeg kan. Jeg bruger Hypercam, som I kan se, til at optage med, så det bliver nok ikke den bedste kvalitet i verden, men bare I kan se, hvad jeg laver, så det gør jeg tænker mig at starte med et simpelt spil. Noget som I alle sikkert kender. Minecraft. Så jeg vil ikke sige andet end go. Der. Ja, hvad skal vi kalde den? Okay, survival. Bonus chest. Hello, cheap stuff. Der random teeth. That's done. Let's say again. Go. No. Okay, ikke sådan i verden, ikke sådan i verden, ikke sådan i verden, ikke sådan i verden, ikke sådan i verden. Ikke sådan i verden. Hvis jeg gør det, så går det godt. Jeg tror ikke, jeg har lavet en til verden uden sådan i verden. Eller uden snowbøjen. Ja, men wow, start lag. Jeg har en meget ringe computer, så jeg ved så, at det lagger lidt, så det er lidt. Det var ikke en bonus test, der var blevet raised for sygt. Jeg hader kyllinger, jeg får bare lyst til at dræbe. Et greb. Dræbe dem. Hold os der en endermand, ja. Den er god caves. Der er en creeper lige der. En masse tjenester. Jeg vidste, det er en snowball. Okay. De to gange, der havde mest af snowball og jungleball. Og hvad man får, ja, Morten, ja, nu er jeg sådan lidt for man kan finde templer i junglen. Ja, men er I klar over, hvor sjældent det er? Jeg tror ikke, det er. Ja, jeg ved ikke, hvor mange der er, men det er lidt. Så vil jeg hellere være sådan en extreme bottom. Så jeg er glad for det. Tryk. Der er for. Men jeg tror, det er her, vi skal bo. Der kører der, og vi skal have sort løber til. Der. Ja. Jeg tror bare, jeg vil bare okay. Så jeg kan få lav. Det er super. Ja. Det er svært. Møgstål. Så er det beautiful. Du må leve med det. Du må leve med det. Som sagt, det er første gang, jeg laver YouTube. Men der skal man også komme med CSS. Og for dem, så er jeg ikke på det, og så er det konstruktions. Og så har jeg også CSZ. Altså construct. Eller CSZ. Som er Construct Condition 0.
Nu har jeg sgu lige det 10 af det ikke. Og lidt tænke, hvis jeg var på det. Og så har jeg også almindelig konto, altså 1,6. Og så det her, og så har jeg sat på Ace of Spades. Jeg havde været med, at vi skal være det er meget lækker. Det er noget stort. Men jeg er så dårlig til YouTube. Det er første gang. Undskyld. Jeg er dårlig. Jeg må leve. Ellers nok også komme en skørt, som til en venner. Det er den måde, der kan sige med en rigtig god kammerat. Eller venner. Så er der også en, der hedder Magnus. Han er han er sådan en ren gamer-type, så der spiller bag en af banen. Men det er det skal jeg spiller ret meget. Så jeg skal ikke sige for meget. Men han er god. Og bare lige til de forældre, som der siger, at børn de bliver voldelige ved at skyde os det. Nej. Det gør jeg faktisk ikke. Fordi at jeg ved ikke, om en voksne ser med her. Det som jeg mener med det er, at hvis nu man har sådan altså tit så bliver sur på nogen. Kender jeg nok også selv. Ellers, I bliver sur på nogen, og I får bare lyst til at smække mig flad. Men så i stedet for at gøre det, så kan du bare hjem til at komme hjem, download et skydespil, og så kan du bruge din vrede på at skyde nogle mennesker derind, i stedet for at gå op på nogle i virkeligheden. Ikke også? Sådan tænker jeg på det. Men jeg tror, at jeg skal være så stor. Så stor. Ja. Jeg skal en dårlig YouTube-kanal. Jeg vil gerne have bedre at spørge op til en bedre en. Jeg køber en burger lige nu. Men jeg vil gerne have en stationær. Jeg spørger op til en godt. Mange penge på en ny chat. Jeg siger hej, Pixie. Jeg vil en chat på min Pixie. Det var bare, han kan ikke have. Undskyld, hvis dumt. Ja, det er sådan, jeg kan. Det er lige meget. Jeg lyder nok som sådan en 14-årig. Fordi jeg er faktisk helt til at stemme. Så bare lige så ved det, for at begynder at skrive, ja, jeg er noget gammel, er du? Jeg er 11. Bare lige for at gå og skrive det på det. Sjovt at få kigger med. Ja. Håber jeg. Ja. Altså sådan, ja. Jeg er ligeglad med, at jeg laver dårlige videoer, gode, dårlige. Jeg vil bare lave videoer.
Det kan godt være, der kommer nogle haters på et tidspunkt, så siger, ej, du er mega dårlig, og jeg har lyst til at... Ja. Ja. Det sagde I også. Altså, sådan nogle typer der, de siger det om alle. Nej. Men til de typer, så siger jeg bare, gå hjem og læg. Fordi at det er godt, at jeg laver dårlige videoer, men alligevel, jeg synes, det er sjovt at lave. Og så kan det være ligegyldigt, og så kan jeg være helt ligeglad med, hvad andre synes. Der har det sjovt, når jeg laver videoer. Så jeg elsker at lave videoer. Og til andre. Så fik jeg en kom til dag, og så vil jeg prøve med. Det var godt der. Nå. Okay, jeg tror vi har det hele her. Der er lidt snowball der, eller lidt der på. Og vi sådan derfra kan man regne med, at vi kan godt fra. Det er lidt sjovt at se. Derovre er der snowballen. Okay, det er ikke. Men hvor det er sådan her, så kan I se det. Så der var jungle, eller jungle, den jungle, jeg tror også det er jungle. Der var snowballen, så der er snowballen der. Så når jeg får en men sådan en controls. Først face. Det er god grafik også. Det er rigtig. Done. Så ja, det er det altså. Og der er god grafik. Nå. Lad os se den. 3 timer siden. Det er så vant til at spille Ace of Spades, det der, hvor man skal sætte ting. Ja, den her knap, det kan godt være, jeg kan høre en mus, som en tastatur. Men ja, som sagt, jeg tror, det er et godt sted at slutte episoden. Så håber I følger med i næste afsnit af Minecraft Let's Play. Ja, ses!